Der er nogle måneder til endnu, men hos Frivilligcenter Fredericia er man allerede så småt ved at komme i julehumør. Og de har en helt særlig overraskelse til Fredericias børn. Det er adventskalender, og altså, det er jo lidt større ting. Det er en pakke til hver søndag, som vi kendte det som børn. Og det er til børn på 3-13 år. Det er kun til trængte børnefamilier, enten økonomisk eller overskudsmæssigt. Man kan være ramt af en sygdom, som gør, at man ikke har overskud til de ting, som man normalt ville have. Så det er økonomisk såvel som overskudsmæssigt. Man kan søge kalenderne indtil den 2. oktober hos mig på mail eller telefonnummer. Hos Frivilligcenter Fredericia er de meget glade for den opbakning, byens borgere, butikker og virksomheder har vist. Nogle borgere de har valgt at gøre det til en tradition, hvor de simpelthen af hjertet sparer penge op til at kunne donere til de her børn. Så har vi jo også byens fantastiske butikker, som også er rigtig gode til at donere. Og det samme med virksomheder her i byen også, som donerer, og nogle donerer også pengebeløb, sådan at hvis der skulle mangle nogle kalendergaver, så har jeg et rådighedsbeløb, som jeg går ud og så køber de resterende for. Og hos Frivilligcenter Fredericia håber de på at kunne gentage succesen fra sidste år. I år ved jeg jo ikke på forhånd, hvor mange der henvender sig. Jeg håber jo selvfølgelig, at dem, der har brug for det, kan henvende sig også efter de har set det her. Men sidste år kan jeg fortælle, at der faktisk var hele 133 kalendere, der blev givet ud. Så det er jo alligevel en del børn derude, som fik en glæde, de måske ellers ikke ville have fået. Og der er ingen tvivl om, hvorfor lige netop den her sag er så vigtig. Det er fordi, at alle mennesker kan komme i en situation i sit liv, hvor det er, at tingene det ikke lige kører, som det plejer. Og jeg synes, det er vigtigt, at hvis man kan gøre en forskel, så må man jo gøre det. Altså, der er ikke noget galt i, at der er en periode i ens liv, som ikke lige helt svinger. Det kan vi alle sammen opleve. Det er nogle taknemmelige mennesker, der kommer ind ad døren her og tager imod en kalender hos mig. Samtidig med, så er der nogen, der giver tilbagemelding på, at børnene bare er blevet noget så glade for de her gaver. Så det er det hele værd.